Mysling har reddet Bodils liv. Det er da helt klart. Vi har en kat, der hedder Mysling. Hun er en meget bestemt kat. Vi plejer sådan i spøj at sige, nu er vagtkatten på plads. Vi kan roligt gå til køjs. Fordi hun ligger altid uden for vores soveværelse. Både min kone og mig ligger og sover. Kl. 1.33 bliver jeg vækket af Mysling, som krasser mig i hovedet og hopper så over til min kone og står med begge forpoler på hendes bryst. Så, og gør mig opmærksom på, at der er et eller andet helt galt. Og jeg finder hurtigt ud af, at Bodil er bevidstløs. Og jeg bukker så hendes hoved tilbage for at tjekke, om der er vejrtrækning. Ja, der er ikke nogen vejrtrækning. Og så ved jeg faktisk, at det er hjertestop. Hvis Mysling ikke havde vækket mig, så havde jeg fundet Bodil død i sengen. Mislingen betyder meget for os i dag, ikke? Fordi den har faktisk reddet Bodils liv. Mislingen var jo simpelthen afgørende for, at jeg er i live i dag, fordi hvis den ikke havde vækket min mand, så havde det jo bare været slut. Så havde jeg ikke siddet her og snakket med dig eller noget som helst.